Hold kæft, sí, bien. Gracias. Sí, todo bien. Tak for turen, Daniel. Det passer, chamo! Så blev vi lige tilbageholdt 1,5 time af politiet. Manejando, fordi at vores sikring til det ene blinklys ikke virkede. Lige efter det, der springer det andet hjul i luften. Aarhusianske Glenn Mott er netop kommet tilbage til sin venezuelanske camp og hjem efter 14 dage i savannen. Vi er trætte. Vi har kørt i 2,5 dage. Og så blev det så forlænget med de her uheld og så videre her, ikke? Men altså det er, hvad man må tage med, det er jo en del af det. Tingene går sjældent let i det sydamerikanske land, hvor korruption og siesta er en stor del af hverdagen. Alligevel valgte Glenn Mott for 1,5 år siden at sige farvel til Aarhus og starte en adventure camp i Venezuela. Hans kæreste og søn tog han med, men de er i øjeblikket i Danmark. Ideen til det her projekt, som det jo egentlig er, den fik jeg, fordi jeg har været hernede, jeg har rejst rundt hernede, og jeg har lagt mærke til de her sådan meget enestående og helt specielle steder. Og så den varme, som er i befolkningen hernede. Og det var sådan, det fastholdt mig, det trak mig ned til det her land her igen og igen i mine tanker. Ligesom vi havde taget beslutningen for, og nu prøver vi at springe ud i det her og se, hvad det kan blive til. Der bliver Julie gravid, og jeg er ved at færdiggøre mine eksamener op på Aarhus Akademi. Og så er der lige pludselig meget tryk på. Vi vidste ikke, hvad vi gik ind til. Vi vidste bare, at vi gerne ville prøve noget nyt. Det blev til en adventure camp, altså en camp, hvor der blandt meget andet arrangeres overlevelses- og vandreture rundt om i Venezuela. Den ligger få 100 meter fra det Caribiske hav. Sammen med sin kammerat og kollega har Glenn Mott bygget det hele op fra bunden. Det her det er så vores spisesal. Så blev vi enige om, at vi laver sådan en stor hængekøjehytte her. Der har vi så ellers efter det bygget det her op. Lavet 2 store bruskabiner. Det er helt sikkert, det er den største udfordring, vi nogensinde har påtaget os. Det gjorde det sgu. Det var sgu fedt. Nu er de klar til 4 gange om året at modtage et hold fra hele Europa. Her ses beviser på sidste tur, der bogstaveligt talt stak dybt. De har opsvulmede ben og putti-putti-bide, nogle små sandfluer, der er derude. Og hele hiken som sådan har været en hård tur for alle sammen på den ene og den anden måde. I øjeblikket bor der 29 unge fra flere europæiske lande i campen. De er taget derned for at få oplevelser og udfordringer, både i lejren og på de mange ture rundt i landet, guidet af Glenn Mott. De er netop vendt hjem efter at have besteget et bjerg i Venezuelas savanne. Det er vabler og mine vandrestøvler. De var ikke lige så gode som forventet. Jeg finder ud af, hvor mine egne grænser er. Hvor meget kan jeg klare, hvor meget kan jeg holde til. Vi har været ude og fange anakondaer og caimans og været ude i den vilde natur og bestige Roraima-bjerget. Helt otrolig miljö. Man måste åka dit för att förstå det. Det är bara dalle ud af. Det är fedt. Campen ligger i den lille by Chichideviche ud til den karibiske kyst. Salsa-rytmerne pumper ud af højtalerne, og de 30 grader tropevarme får lugten af 8.000 Aarhus C til at drukne i mængden af solbrun hud og den milde brise fra det Karibiske hav. Næste tur går gennem floddeltaget, et sumpområde med jungle, som gruppen skal igennem i kajak. I dag skal de forberedes på turen, der går løs om 2 dage. Derfor sejler de over til en af de mange øer, der ligger tæt på campen. Den ø, der ligger lige herovre, den hedder Cayo Muerto. Det var der, de begravede de indianere, som sådan havde betydning for samfundet. Der er mange ting, vi også savner ved at være hernede, ikke også? Så er det jo klart, at sådan nogle ting her, de vejer jo pænt op på det hele. Vent, de sjette. Vamos på. Ja. Vi er hjælpsomme og glade mennesker, som sådan. Det kan så nogle gange godt være lidt primitivt i deres måde at tænke på, i deres systemer, og det er så det, man måske nok savner mere ved Aarhus. Trods en stor mentalitetsforskel på Danmark og det fjerne sydamerikanske Venezuela, er det svært at savne Aarhus i vintertiden, når solen står allerhøjst på himlen. At stå op til sådan noget her, og kunne se en solopgang ud over det Karibiske hav, og
have muligheden for at bare gå ned og bade i 28 grader varmt vand og hygge sig med det, og det er dejligt. Jeg vil være hernede, mens jeg føler mig ung og eventyrlystig, på den måde, som jeg gør nu, mens jeg stadigvæk føler, at der er en hel masse ting, som jeg gerne vil realisere. Men altså, selvfølgelig så er det også et kapitel, ligesom alle andre der.